Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV, og nu, jeg sidder sammen med vores nye medarbejder. Og hvad hedder du? Jeg hedder Mathias, og jeg er den nyeste medarbejder her på Smil TV, og jeg synes, det er rigtig fedt. Hvordan fik du ideen til at komme på Smil TV? Det var noget, jeg fik idéen fra, jeg kender min kammerat, han har arbejdet her på Smil TV fra mange år siden, og så hørte jeg en masse fra ham af, og så, min far han kontaktede, så også han havde også hørt om det og kontaktede jer, og så kom det sådan på den måde til, så blev jeg interesseret i det. Det er det, jeg vil sige. Hvor mange uger var du her i praktik? Det kan jeg ikke lige huske. Jeg tror, det var sådan noget 2-3 uger. Lad være med at hænge mig op på det. Hvad er så din rolle? Det er at interviewe folk, der kommer her på Smil TV. Det er min rolle at interviewe folk. Ligesom du interviewer mig nu. Så det er godt nok dejligt ikke at skulle sidde på den anden side af mikrofonen og forberede en hel masse spørgsmål og have masser af ting i hovedet. Bare, jeg kan bare sidde og være gæst lige nu og slappe af og lytte til, hvad du spørger om. Er de nye medarbejdere så søde ved dig? Ja, de er rigtig søde. Jeg kan virkelig godt lide det her sted og arbejde her. Kunne du have tænkt dig at være her i mange år? Ja, det håber jeg kan. Det håber jeg kan være her i mange år, ja. Fordi jeg elsker det der med kendisser og at snakke med folk og interviewe dem. Og jeg møder også selv mange kendte udover Smil TV. Så møder mange kendte, så der er også mange kendte, der kender mig, så er det lidt nemmere at komme ind på og interviewe dem, fordi man kender hinanden og sådan noget. Så det er enormt hyggeligt. Hvis der skulle være interview en, hvad kunne du have tænkt dig? Hvis hvad? Hvis du kunne tænke dig interview en, hvad kunne du have tænkt dig? Det skulle nok være Nick & Jay. Det er nok mine favoritter. Og så, altså, det er svært at sige, fordi som jeg sagde før, at jeg kender mange kendte. Jeg kender også DJ Kato og Nick & Jay, og de kender også mig, og Christoffer kender mig, og Mads Lange og sådan noget, og Adam og Nora og sådan noget. Så det er svært at sige, hvem jeg allerhelst vil, men jeg tror egentlig, at det er Nick & Jay, ja. Og Kato. Det er svært at sige, ja. Det skal jeg mange tak, fordi du kiggede forbi, Smil. Det var så lidt, og selv tak, og tusind tak, fordi jeg måtte komme. Dette er Smil TV.
Vi giver et smil i din hverdag.